Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Klokken den er 10:30, og Alma hun er lige blevet lagt ud til sin første lur. Vi har virkelig haft sådan en slow morning, og det er faktisk først nu, Simon og jeg, vi skal til at spise lidt aftensmad, skulle jeg til at sige. Mor træt, altså. Wow. Simon og jeg skal til at spise morgenmad, selvfølgelig. Det er altså bare lige blevet klasket over på bordet her, som I kan se. Simon har været over at hente lidt brød, så mega lækkert. Vi havde ikke rigtig noget til morgenmad, så det blev altså det her. Og Alma hun ligger jo som sagt og sover lur lige nu. Så nu skal vi altså lige sidde her og spise lidt morgenmad, inden dagen går sådan helt i gang. Op og stå, op og stå, op og stå. Er du lige vågnet fra din korte lur? Åh, du er stadigvæk træt, hva'? Mor ser det. Ja, jeg kan godt se, du lige gab. Det blev så en 45 minutters lur for Almas vedkommende i dag. Så vi nåede faktisk ikke engang at se det afsnit færdigt, vi var i gang med. Og jeg har heller ikke nået at spise al min morgenmad endnu. Men Alma, hun er altså kommet ind i vældig godt humør. Hun smiler seriøst bare i hele ansigtet. Så det er i hvert fald lige det, der er status pt. Det er lige blevet tid til en lille update. Der er nemlig lige gået et par timer siden sidst. Jeg har uploadet en video og bestilt nogle produkter hjem til en kampagne, jeg også skal filme på et tidspunkt. Så det er der altså styr på nu. Og så har jeg også lige kigget nogle mega cute billeder, vi har fået taget af Alma. Det skal I seriøst lige se. Overvej seriøst lige, hvor mega nuttet hun er. Altså, det kan jeg slet ikke forstå. Amen, altså. Og jeg kan bare heller ikke forstå, hvor gode de her billeder blev, seriøst. Dem glæder jeg mig godt nok til, at vi får en dag. Og hvis man så lige sammenligner med hendes 2 måneders billeder, så hun altså helt anderledes ud, og det er så vildt at tænke på, at der bare kun er en måned imellem de her 2 billeder. Ej, men det er altså lidt crazy. Men det er altså det, der lige er sket siden sidst. Alma, hun har også sovet en 2 timers lur, og Simon har været ude i haven og grave. Fordi vi er jo ved at ordne vores have. Vi skal have lavet en ny terrasse, og hele det projekt, det filmer jeg altså til en video for sig selv, tænker jeg. Så kan I nemlig få en update sådan fra start til slut i den video. Men I kan altså lige få et lille sneak peek af, hvordan det ser ud nu. Jeg har også holdt jer lidt opdateret på Instagram. Så hele vores have, det er vitterligt en stor bunke jord pt. Simon har været ved at grave ud. I kan se, sådan det hele går sådan et stykke ned. Alt det her jord, det har han altså gravet ud, kørt afsted i trillebøren og så om i en trailer. Så det er lidt af et projekt, men det går rimelig godt for ham. Og så glæder jeg mig bare til, at vi kan sidde herude. Der skal være fliser på alt det her. Så det bliver altså virkelig dejligt at også få indrettet det. Men nu der skal vi altså til at have lidt frokost. Simon han er lige kommet ind fra sit graveri og har lavet lidt toast. Så det vil vi altså egentlig til at få spist nu. Det ser mega frødrende ud. Jeg er også virkelig sulten, så det glæder mig altså til lige at få spist det her. Vi har altså lige lidt spontant besluttet os for at bage en banankage. Vi havde nemlig et par modne bananer, og så havde vi vildt meget lyst til banankage. Men hvornår har jeg vigtigt? Så det vil vi altså lige bikse sammen nu. Det er bare en opskrift inden fra Arla. Det er den, jeg altid bruger, og den er seriøst god. Så den er bare mega hurtig og nem at lave, og derfor så vil vi altså bare lige skynde os at bikse den sammen og sætte den i ovnen. Jeg skal have chokolade. Ja, tak. Hvor meget vi plejer at bruge, det kan jeg ikke huske. Vi skal da have det her. Vi skal have smeltet den her. Der skal jo noget ned i, og så skal der også noget ovenpå. Okay, skal lige have trækket til bagepapir i sådan en bageform. Enten så kan man gøre det, at man kruller det sammen, og så folder det ud, fordi så glider det ligesom ikke nogen steder. Og ellers så kan man det, som jeg lige har tænkt mig at gøre nu. Så det her, det virker altså kun, hvis man har sådan en, der ligesom kan tages fra hinanden. Og så lægger man først bagepapiret ned på, og så putter man altså formen over like this, og så kan man ligesom lukke den sammen, og så ligger der ligesom bagepapir hernede i bunden. Så tager vi lige en lille saks, og så klipper vi rundt her i kanterne. Og så er der altså bagepapir nede i den, og kanterne her, de behøver altså ikke. Det er det, vi kører med, og så skal vi egentlig bare have dejen herover i, og så skal den ind i ovnen. Ovnen, den er nemlig også klar nu. Ej, det ser godt ud. Så vil vi have en dejskraver her. Ready, Eddie? Godmorgen, skat. Vågnede du igen? En god lille 40 minutters lur. Ja, var det en god 40 minutters lur. Skal du med indenfor? Alma, hun har lige været ude og sove i 40 minutters tid, og kagen den er altså også færdig. Herinde så længe, så kommer min mor og min lillebror lige og spiser med. Vi skal lave lidt mad og ja, spise aftensmad sammen. Klokken den er 17, tror jeg. Okay, den er 4:45, så de ville komme her ved 5-tiden cirka. Så inden de lige kommer, så vil jeg altså lige måske lige skifte en ble på Alma og give hende lidt at spise. Og så er vi altså klar til
lave lidt mad, og Simon han er gået ud i haven igen for at grave. Du er seriøst blevet så god til at holde dit hoved. Det er helt vanvittigt. Man skal i hvert fald ikke prøve at støtte det mere, når man sådan bærer rundt på hende eller sådan noget, fordi så holder hun bare sådan hovedet op, som om der skal hun der overhovedet ikke ligge. Du er til gengæld også begyndt virkelig at holde fast i en tår. Øj. Skal du lige have taget alt det her spyt og sjavl væk? Seriøst, de her ben, de er bare ikke... Øj, prusit. Prusit, skat. Sikke, du nyser. Dut, det er de bedste lår, jeg kender. Søde, små lamselår, du har der. Så blev Alma altså skiftet og ligger nu lige her, og så tænkte jeg altså lige, at jeg endnu en gang lige ville prøve at få lidt styr på det her herovre, fordi det bliver seriøst rodet hele tiden. Vi smider simpelthen bare tøjet der og kan åbenbart ikke finde ud af lige at lægge det ned i skuffen. Og hernede mangler der altså også lidt mere system, selvom jeg seriøst lige har ordnet det. Så jeg vil lige kigge lidt på det i forhold til også måske at sortere noget mere fra. Jeg synes nemlig, der er noget af det, der begynder at være lidt småt i størrelsen, selvom jeg egentlig sorterer fra løbende. Og det er så herinde bagved, der har vi altså en fyldt kurv her med alt det, hun ikke kan passe mere. Så det tænkte jeg egentlig også, at jeg måske lige vil tage et lille kig på at sortere i. Der er nemlig nogle af de her ting, som jeg tænker, vi gerne vil gemme. Og så skal resten altså sælges ud på børnetorvet. Så jeg tænker lige at prøve at tage den her kurv ud og så kigge lidt på det hele og prøve at sortere det. Så det her, det er altså, hvad der er sorteret fra indtil videre. Virkelig meget tøj, synes jeg, seriøst. Og det er altså størrelse 50 og størrelse 56. Så nu er det altså bare lige at kigge det hele igennem. Jeg synes godt nok faktisk, at det er lidt svært at skulle vide, at vi skal skille os af med noget af det her. Det er jo alt Almas første tøj, altså. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der er sådan lidt mærkelig omkring sådan noget her, men det er altså lidt sad, synes jeg. Jeg har lige delt det hele ind i lidt forskellige bunker. Herover der er bunken med ting, som jeg tænker, vi godt kan sælge. Der det er sådan lidt min måske-bunke. Og så det herover det er altså bunken med ting, som jeg tror, vi beholder. I hvert fald, så kommer det måske bare ikke lige med i den første omgang, at jeg sælger ud på børnetorvet. Det kan godt være, at der bliver sorteret mere ud løbende, men det har åbenbart en eller anden sådan lidt sentimental værdi for mig. Ej, det lyder så skørt, men altså, ja... Og så nogle af tingene kan jeg også bare rigtig godt lide. Altså det er jo ikke nogen hemmelighed, vi gerne vil have flere børn. Men man ved jo selvfølgelig ikke, om det bliver en pige eller dreng næste gang. I hvert fald så har Simon gjort det meget klart, at vi skal gemme den her. Så det gør vi selvfølgelig. Han elsker fodbold. Så den her, den bliver i hvert fald gemt til næste gang. Nogle af de her ting kan også være, at det ryger. For eksempel den her, men det er ellers bare sådan en god basic. Og den her, den føler jeg kan bruges til både, hvis det bliver en pige eller dreng næste gang. Så er der sådan noget som den her, som var det første, hun havde på. Altså den dragt, hun havde på, da vi skulle hjem fra. Så den betyder altså også noget, den tænker jeg i hvert fald helt sikkert, at vi gemmer. Alma, hun ligger altså lige herovre og snakker. Jeg satte lige det her stativ op i stedet, så hun lige kunne ligge lidt her. Snakker du lige med svaneskat? Nå, og så er der også den her hue. Det var den hue, hun fik på lige da hun var blevet født. Så den skal vi selvfølgelig også gemme. Og så er der altså også den her hue, som vi var rigtig glade for. Og lidt hjemmestrik her, vi har fået, som jeg også tænker, vi gemmer. Så der er sådan lidt forskelligt her. Det kan være, at der er noget af det, der ryger. Men lige for nu i hvert fald, så tror jeg, vi beholder den her bunke. Og så kommer det her altså ud på børnetorvet en dag. Jeg ved ikke lige helt præcist, hvornår nu. Det skal jeg selvfølgelig nok lige holde opdateret om inde på Instagram, hvis det er. Du snakker virkelig meget, skat. Hun er seriøst begyndt at sige så mange lyde her for tiden. Det er så sødt. Tror du snart, mormor kommer? Mormor og onkel? Ej, hvor er du sød, altså. Så er min familie altså kommet, og min mor har lidt mad med og nogle jordbær, som om vi ikke kan finde ud af at lave mad her i huset selv. Men hun har simpelthen taget intet mindre end en frikadellefars med. Det er da meget lækkert. Og så skal vi have vandmelonsalat. Det er godt nok verdens mindste vandmelon. Ja, det var også lidt skubbet over, så ikke bare større. Vandmelon med feta. Det er altså bare lækkert. Og så herhenne i sofaen, der har vi onkel Rungs. Og Alma siddende. Man har altså ikke telefonnummer, passer jo, baby. Lige her midt i madlavningen har vi altså lige fundet et babybillede af Simon frem. Jeg tror vist nok godt lige, man kan se ligheden. Du ligner din far. Det kan man i hvert fald ikke være i tvivl om. Ja. Så er aftensmaden altså serveret, og den står på frikadeller. Og jeg må sige til dig, mor, det er altså et fint arbejde, du har lavet der. Der plejer at være store klumper af løg. Af løg, der hænger ud af siderne, og persillestilke og sådan noget, som ikke er finhakket. Så det her, det er meget fornemt, og så er der sådan en lille kartoffelsalat, må det jo nærmest være, eller hvad? Ja, det er med pesto. Med pesto.
Og så er der jo selvfølgelig vandmelonsalaten her. Det er altså dagens måltid, skulle jeg til at sige. Aftenens måltid. Og herover der ligger Mathias med og sover. Morning. Jeg ser lige lidt anderledes ud nu, og det er også fordi, jeg lige har taget lidt makeup på. Det gør seriøst en kæmpe forskel at få mascara på. Men det er sådan set fordi, at jeg har en lille kaffeaftale med Claudia inde i byen her til aften. Alma var egentlig faldet i søvn, men hun vågnede sig igen, efter vi var færdige med at spise aftensmad. Og så er planen jo egentlig, at hun sådan snart skal til at sove til natten, og så kan jeg nemlig tage afsted. Så nu her, der vil jeg lige sætte mig ind og amme hende en gang, inden jeg kører. Og så kan Simon og jeg også lige nå at se et afsnit Paradise, tænker jeg. Og så er planen ellers, at jeg lige skal ud og have noget Louise-tid, som jeg jo kalder det. Det tror jeg simpelthen bare på er virkelig sundt lige at tage ud en gang imellem og lade batterierne op i et par timer. Men nu vil jeg altså hoppe ind til de andre, og så vil vi jo som sagt lige se et afsnit Paradise. Og så tænker jeg altså også lige, at vi kan nå at smage et stykke af den kage, vi bagte tidligere. Selvom at kagen sådan set er bedst i morgen, men vi skal lige nå at smage den her i dag også. Så her er kagen altså. Og den ser virkelig lækker ud. Jeg glæder mig så meget til at lige smage et stykke. Og så er Simon lige ved at catche op på gårsdagens afsnit, inden vi kan begynde at se det nye. Så kom jeg altså ud i bilen og vil køre afsted nu. Og jeg tænker måske egentlig også, at jeg vil få afsluttet vloggen her, inden jeg får glemt det her senere. Så vil jeg nemlig tage ind og få lidt kvalitetstid med Claudia. Så I kan jo hoppe ind og følge med på min Instagram, hvis ikke I gør det i forvejen. I kan selvfølgelig også abonnere her på kanalen, hvis I vil følge med i de fremtidige vlogs fra os. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!